Han rammer ikke overhovedet ham der. Jeg flasher. Rush every day, rush every day. Nice. Fuck, der er en vent room. Rush every day, rush every day. Jeg kan ikke tage op. Rush every day. Og jeg lavede en ikke Bunyan fail smoke. Hey, hallo, Lasse. Ja. Du sagde det alt for sent. Det der med, jeg skulle søge på mig sådan noget. Det sagde du seriøst lige der var god. Mads, hvor er du? Jeg var lige god. Det ligger lige der. Jeg havde jo herinde for at til. Wow! Jamen han havde, jeg havde glemt hvad han hed. Det var faktisk ikke helt der. What De vandt runden faktisk, de kan ikke forstå. Og var det godt? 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 Gen foran mig. Det har jeg. Hvorfor skal jeg også spawn lige ved siden af ham? Jesus Christ, man, kom væk fra mig. Det lød så nasty, det der. Taggede ham jo. Det er jeg meget sikker på, at jeg gjorde. Bubben er der, bubben er der. Han dør, jeg kan ikke se noget. Hvor bubben? Der er bubben! Hvad er det her? Jeg forstår ikke, hvad der sker. Jeg er bare til 50. Ej, Hallo? han er jo AFP gratis her, præcis. Slutter, mand. Jeg lukker lige døren. Nej, flyt dig, du står i vejen. Incoming flash. Se, jeg... Oh my god, min score. Jeg var i jackpotten. Dude, jeg har vundet. Tada!